Åh gud. Hey folkens, hvad så der? Lasse Madden her. To ting. Ja, jeg mangler stadigvæk mit hår, og jeg ser så underlig ud, mens jeg har hatten på, når jeg ikke har noget hår. Så den vælger vi altså lige at kaste væk lige her for det her afsnit her. Den anden ting er simpelthen, at jeg ved godt, at jeg ikke har lavet postbox-afsnit i gud ved hvor lang tid. Men problemet har været, at jeg kan kun lave postbox-afsnit, når der ikke sender mig post. Og så har jeg sådan løbende fået sådan, så har jeg fået et brev her, og så har jeg fået et brev her, og så har jeg fået en pakke her. Men det følte bare ikke, det var nok til at lave et afsnit. Og nu har jeg endelig nok post til at kunne lave et afsnit. I kan se, jeg har sådan en stor pakke her, og jeg har et brev, og jeg har en stor pakke, hvor der står Monsterkat ude på. Så jeg synes bare, vi skal gå i gang. Problemet er lidt, når jeg endelig har så meget post, så ved jeg ikke, om jeg skal starte med de store pakker først, eller de små brev først, eller hvad det er, jeg gør. Men bare lige først og fremmest tusind tak til alle jer, der har husket at sende en pakke eller et brev ind. Hvis der er, at du derude sidder og tænker, ej, ved du hvad, jeg vil sgu ind til at godt sende Lasse noget post, som der er, at han åbner, så kan du sende det til denne her adresse her, der står nu på skærmen. Det er Lasse med hatten, postboks 41, Esbjerg Distribution 6700, Danmark. Tror du det? Jeg tror det. Ved du hvad, vi gætter på det. Ellers så har jeg skrevet det over skærmen. Men ved du hvad, jeg skynder mig at finde et brev, og så går vi bare i gang. Vi har det første brev lige her, og jeg vælger at holde hånden hen over personens adresse, så vedkommende ikke får offentliggjort deres navn. Nej, sådan der. Så tror jeg, at der vi har åbnet op. Det første dag, jeg mødes med, det er en flot tegning af Pikachu. Pikachu, den er fin. Den sørger jeg for at hænge op hurtigst muligt. Hvad er der ellers her? Jo, der er et lille stykke brev. Her, det åbner jeg. Lasse, han er god til at åbne brev. Og der sørger jeg med en besked, som det er, at jeg skal læse højt for jer. Hej Lasse, jeg elsker dine videoer, og du er mega awesome. Du får mig hele tiden til at grine, og jeg håber, du nyder det, jeg har sendt dig. Du laver nogle mega nice og sjove videoer. Oh, I almost forgot. Jeg har sendt dig mine 4 best Pokemon cards. Sorry, jeg ikke skriver så meget. Med venlig hilsen. Uha. Hvad står der der? Jeg er meget, meget bange for, at det er, at jeg ikke kan finde ud af at udtale dit navn. Prøv at se her, der står simpelthen med venlig hilsen, og så står der hans navn her, men jeg er ikke helt sikker på, at det er, at det kan læse det ordentligt. For guds skyld, hvis der er nogen ude i kommentarfeltet der, der tænker, ej, ved du hvad, Lasse, du kan ikke finde ud af at læse, lad mig hjælpe dig, der står det her. Vil I så ikke lige skrive noget i kommentarerne, fordi jeg ved ikke, om det er mig, der sprogspasser eller andet, der er det sikkert, men jeg kan desværre ikke finde ud af at udtale dit navn. Åh, lad os se, det må være den her store ting her, der lå i. Den vejede også en lille bitte smule, så det skulle ikke undre mig, hvis der er nogle Pokémon-kort i. Der står, attention from the backyard. Og så står der bagpå, are you sure you want to open this magical pack? Og så er der sådan en yes, no mulighed på, hvor der er pin, den står på yes. Og det vil jeg jo selvfølgelig gerne, så nu prøver jeg at se, om det er, der kan åbne den op. Åh. Oh damn, oh my god, han har givet mig en Garchomp. Der er sådan en standard ting, ikke noget glitter eller noget. Så har han sendt en Reshiram. Kan jeg ikke selv så meget til det nye Pokémon, så jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Så har vi en Raikurum EX, der også er sådan rigtig glitteragtig og alt muligt. Den er faktisk også super cool. Og sidst men ikke mindst, så har vi Yveltal, også EX. Damn. Og så havde vi jo selvfølgelig Garchomp, så Garchomp er sådan normal, og de her tre andre her, hvis jeg ellers lige kunne huske at vise dem til kameraet, de er sådan rigtig glitteragtige og rigtig, rigtig fede. Ved du, du skal have tusind mange gange tak, fordi det var, at du sendte det der brev der til mig. Jeg er meget ked af, at det her, at jeg ikke rigtig kan se eller udtale eller noget som helst med dit navn rigtigt, og virkelig, det må du undskylde. Hvis du sidder og ser den her video her, det håber jeg, det er, du gør, så skriv lige dit navn ned i kommentarfeltet, fordi det er virkelig pinligt, at det er, jeg kan finde ud af at læse det og udtale alt muligt. Men ved du hvad, tusind tak for de her kort her. Jeg prøver lige at se, hvad det er, jeg gør med dem, om jeg vælger at gemme dem, eller om de måske ryger heroppe på min dejlige mur her med alle de andre fantastiske ting, der jeg har sendt mig. Men ved du hvad, jeg tror bare, jeg hopper videre til den næste pakke. Bum, her var der endnu et brev. Jeg synes, vi starter virkelig, virkelig godt ud. Jeg synes altid, at det er, at det er lækkert, at da I sender mig alle de her fantastiske ting her. Jeg bliver simpelthen så godt humør. Jeg bliver sådan helt hyped her nu. Og det er også derfor, som sagt, og jeg siger det gerne igen. Jeg sagde det i starten af videoen, jeg siger det gerne igen. I må så meget gerne sende mig nogle pakker eller breve eller andet. Fordi jeg bliver så glad i låget af det, og jeg kan ikke lave de her postbox-serier. Jeg vil mega mange... dansk Lasse, du snakker det. Jeg vil mega meget gerne lave de her postbox-videoer her. Men det kan jeg ikke, hvis jeg ikke sender mig noget post. Det ligner en hest, det her. Der er en hest om bagpå. Jeg ved ikke, hvor godt det er, I kan se den. Og så er der et brev, der jeg måske bare kan begynde at læse med det samme. Jeg ved ikke, om I kan læse det, men nu læser jeg lige højt. Der bliver skrevet, hej Lasse med hatten. Jeg har lavet en kat med en hat på. Og på bagsiden er der en hest. Der var jeg lidt hurtigere end dig. Den havde jeg allerede regnet ud. Mega smuk hest forresten. Hesk. Jeg kan finde noget dansk i dag, undskyld. Hilsen an_warrior lige med cats_maker fra Instagram. Og så er der simpelthen en Lasse med hatten kat.
Lasse med katten. Katten med hatten. Lasse med katten. Jeg fik ikke lige fat i dit rigtige navn. Jeg fik fat i din Instagram, som var cats. Hvad var det? Cats underscore maker på Instagram. Husk lige, hvis der er, at de finder den her person her, så gå lige ind og tjek deres Instagram ud. Det har jeg i hvert fald tænkt mig at gøre. Jeg har en hel masse andre breve, så jeg fortsætter bare. Pum, pow, vi har endnu et brev lige her, som jeg har tænkt mig at åbne. Fuck, den fløj. Boom, boom, boom. Jeg ved ikke, hvad for en der skal kigge på først. Jeg kigger først på den her. Lasse med hatten. Extreme sound effects when he opens letters from his fans. Og der sørger med endnu et brev, og der bliver skrevet, hej Lasse og hat. Vi kan godt lide dine videoer, du gør en super godt arbejde, og du er altid underholdende. Smiley. Du lyder som en rigtig sød og venlig fyr, og hatten klæder dig godt. Smiley, smiley. Problemet er jo så bare, at jeg ikke har hatten på lige nu, fordi at jeg er skaldet. Undskyld. Her er nogle random spørgsmål. Nummer 1. Hvem er dine tre yndlings-Pokémon? Jeg har virkelig svært ved at nævne tre yndlings-Pokémoner. Jeg har allerede snakket omkring, at Ampharos er mega awesome. Andre kan jeg ikke huske lige nu på givet tidspunkt. Sorry. Hvad ville du gøre, hvis du så en flyvende ko? Det beskriver du nok meget godt. Nummer 3. Superman versus Batman. Superman er rent faktisk en superhelt, og det er Batman ikke. Jeg er ikke så meget inde i Marvel eller DC eller hvad det hedder, men der må det blive Superman. Spider-Man versus Deadpool. Jeg har ikke særlig stor kendskab til dem begge to. Men Deadpool virker meget awesome, så hvis jeg endelig skulle vælge, tvinges til at vælge Deadpool. Juleaften versus nytår. Nej. Det ved jeg ikke. Både til nytår og til juleaften, der får du mega, mega lækker mad. Så jeg kan ikke vælge. Lasse, du går kun op i mad. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Jeg har brug for det for at overleve. Jeg ved ikke, om du har hørt om det. Håber, du kan lide vores tegning. Glad smiley. Dig og din kæreste er søde sammen. Smiley, PS, vi er store fans. Venlig hilsen fra Emma og Daniel. Smiley, smiley. Vil du have tusind mange tak for det? Emma og Daniel for jeres awesome brev. Nu glæder jeg mig til at se den her. Jeg er virkelig god til at få de der breve til at tage flyve i dag. Oh my god, den er awesome. Det skal jeg lige se samtidig med mig. Det er simpelthen en awesome tegning af mig, hvor der her øverst står Lasse plus hat er lige med hjerte. Så står der kawaii og en pil over på mig. Og så skriver jeg, hvad snakker om. Så siger jeg, intet at frygte mere, Superlasse er her. Så står der, navn Superlasse hjælper Mr. Hat. Evner, flyve, kawaii angreb, hemmeligt våben, pony power. Og så er Mr. Hat og så hernede, da, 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 da. Og den har en pæn lysrød sløjfe på. Jeg tror faktisk også, den har en lille bitte kappe. Så ja, ved du hvad, Daniel og Emma, tusind mange gange tak for det. Virkelig, det skal jeg kæmpe stor tak for. Jeg står her og fjoller med kameraet, men det er fordi, at jeg både skal holde jeres pæne tegning, som det er, at jeg gerne vil hænge op. Det prøver jeg at sørge for at gøre indtil næste afsnit, fordi at jeg ikke sådan har tid til at stå og fjolle med tape lige nu. Det fungerer i hvert fald ikke særlig godt. Men I skal i hvert fald have tusind mange gange tak for det her brev her, som var I sendt til mig. Og igen, hvis jeg får lyst til at lave en Superlasse, bare som er skaldet i stedet for, så vil jeg gerne se jer lave det. Hvis jeg bare sender den, så for guds skyld, så lover jeg at åbne det i et nyt postbox-afsnit. Eller, mega god idé, I laver mig som superskurk, når jeg er skaldet, uden hatten. Jeg er super skurk Lasse uden hatten, når der er skaldet, og jeg er så super Lasse med hatten og er langt hår. Det giver god mening, gør det ikke? Jeg lover at hænge dem op og så videre, hvis jeg ikke gør det. Den aftale. Men ved du hvad, jeg skal videre med næste brev. Oh my god, vi har næste brev lige her! Og jeg har bare tænkt mig at gå amok, fordi der ikke står noget navn på, så det gik ikke særlig godt. Den sidder fast, sådan der. Så. Der er et stykke papir her simpelthen, hvor der står MLP, åbn den her først. Jeg prøver bare at åbne den, og vi bliver mødt med. Oh my god, de er alle sammen Lasse med hatten hatter. Lasse med hatten hatter på. Hold op, det formulerede jeg godt det der. Vi har simpelthen Pinkie, vi har Rainbow Dash, vi har Twilight Sparkle, vi har Applejack, vi har Fluttershy, vi har Rarity, og dem alle sammen simpelthen. Der var jo nemlig også det her brev her, hvor at der var en lille bitte smule mere i, så hvis det er, at jeg kaster den her væk. Den der kaster sig til gengæld ikke så godt. Den er sørme også markeret som brev og det hele, så jeg tror skam, at det er, at jeg har fat i den rigtige. Og jeg kan allerede se her nu, at der er godt med tekst, så jeg tror bare, at jeg springer ud i det.
Hej Lasse med hatten, smiley. Det her er første gang, jeg sender noget til dig, smiley. Jubi! Undskyld, at jeg først åbner den her nu, fordi det er det virkelig pinligt, at jeg åbner nogle af de her breve her, sådan det er så sent. Men undskyld, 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 okay, undskyld. Jeg er stor fan af dig og dine videoer. XD, smiley. Derfor har jeg lavet alle ponyerne fra My Little Pony med hatte på. Håber du kan lide dem, for jeg har brugt 2 hele timer på den. Men ja, vent. Håber snart, du spiller Amnesia igen. XD, smiley. Og jeg har faktisk set dig nøgen. Nej, vent, hvad? Jeg har faktisk set dig nogle gange før, fordi Emily, din tidligere kærestes far, er kærester med min storesøster. Wow! Du har nok ikke set mig begge to i gåseøjne. Sådan en lille mærkelig pige. Og det ønsker du nok heller ikke, XD Smiley. Nå, men farvel, spørgsmålstegn. Du kommer nok til at se flere breve fremad. Altså, lille mig, Smiley. Mange MLP-hilsner fra Nicoline. Simpelthen. Nicoline, tusind mange gange tak for din awesome tegning. Jeg skal nok prøve at se, om der er, der ikke nok kan få hængt den op her sammen med alt det andet. Mange gange undskyld, fordi jeg først åbner dit brev nu. Det er super pinligt, at jeg først gør det her nu. Men jeg håber, at du ser den her video her. Og hvis der er, du gør, tusind mange gange tak for din awesome tegning. Tusind mange gange tak for dit awesome brev. Og rimelig underligt, hvordan at der, at vi på den måde har været forbundet førhen, dengang jeg var sammen med Emily. Men ja. Danmark er et lille land, åbenbart. Ved du hvad, jeg skal videre med næste pakke. Tusind tak, fordi du har set postboks-afsnittet helt indtil nu. Jeg havde simpelthen så mange optagelser, at der var en video, der ville blive alt for lang. Så derfor der har jeg valgt at dele den her postboks her op i 2 individuelle afsnit. Så hvis der du gerne vil se næste afsnit, så skal du simpelthen bare lige klikke her. Og så må du selvfølgelig også gerne kommentere den her video her. Hvis der var, du godt kunne lide den, også med ham der personens navn. Og husk selvfølgelig også at like, hvis du har lyst. Og ellers så ses vi i den næste postboks-video.